I samarbejde med TerraCycle kan du give dine Nescafé Dolce Gusto-kapsler et nyt liv ved at følge disse tre nemme skridt. Første skridt. Tøm hver brugte kapsel ved at presse dem i cirka 10 sekunder, sådan her, for at få det overskydende vand ud og for at sikre, at der ikke er noget væske, før du lægger dem i posen. Du behøver ikke fjerne folien fra kapslen. Andet skridt. Læg dine kapsler i en plastikpose, som også vil blive genanvendt, og put posen i en brugt papkasse. Tredje skridt. Print dit forsendelsesmarkat, som du kan hente på TerraCycles hjemmeside, og tape det godt fast på kassen. Du kan få mere information på vores hjemmeside, terracycle.dk.